kom frem med dig, siger jeg. I tager penge. Så er Larsen sikkert hjemme. Jamen, Larsen er der opforholdt. Du er helt tosset med den ævekat. Sushi er ikke nogen nabekat. Tag så den bajer! Politistikker. Luder! Min øje. Vær venlig at tage plads et øjeblik. Fars lille kleine. Nej! For helvede! Der må komme i tør vejr. Jeg er ked af at sige det, men det er den rene fascisme. Nu skal du nemlig grov, min fine ven. Så skal jeg den udelyme smægter, så er det bare på skridt. Har du ryger langt ind i det nye år? Så. Ikke vold. Ikke vold. Må ikke sige nej. Nej, du må ikke sige nej. Det betyder så meget for mig. Men jeg siger heller ikke nej. Jeg siger nej. Jeg skal nok lade være med at sige nej. Okay. Også, hun var ved at blive lovligt tyk. Sagde han det? Om Carla? Så er det en magersikkel. Hvad bilder han sig en sådan lille skidtvigtig kvapper? Hør bil, når man har drukket. Sig mig, er det da helt gak? Hvis der skal sex på, så er du klar over det til en helt anden takst. Så hør godt efter. Du hedder Ellen Olsen, og din mand er flyttemand. Og han har et hårdt fysisk arbejde fra morgen til aften. Og når han kommer hjem, så trænger han sgu ikke til radiser og salatblade, men til ganske almindelig menneskekød. Kom ellers for at hamstre lidt. Det siger jeg ingen selvtægt. Og kun mod kontant. Hvad er du ude på? Du stryger skjorten færdig, så skal jeg nok udfylde den her. Jeg kan ikke stryge, og du ved ikke en skid om fodbold. Se bare. Jeg kan stå på benene. Ja. Og nu går jeg. Ja. Jeg løber. Nu skal vi se, om jeg kan tage trapperne helt op til kvisten. Ja. Ja, det er Clausens campingvogns dyrehandel, mener jeg. Ja, hvor? Godmorgen. Nå. Så! Nu sker det! Nej! Måske lidt revet gulerod med citronsaft. Tænk, at man skulle gå bort som kanin. Hele verden sidder og glor på 24 idioter, 22. der styrter rundt efter en åndssvag bold, mens ham der, den forklædte pingvin, han har slugt en fløjte. Hold så din kæft, kælling! Det er kun et eksperiment. Eksperiment? Jeg skal den underlyme lære, at nogen af her eksperimentere med min familie. Jeg ser sgu Clausen sidde ude på taget. Sig mig, hvor meget har du egentlig puttet i de kager? Hvis det ikke er Clausen, så må I kalde mig Maja. Hold så din kæft og tag fat. Hvad fanden laver du i grunden? Så, Olsen, må jeg så være her. For det første har jeg både en kasse i dag, og for det andet, så er det min fyreaften. Maja! Og jeg er virkelig i fin form til at læse. Au! For satan! Au! Gud, hvad er der sket? Jeg tror, jeg brækker ryggen. Nej, Hør efter din lille din. Du kunne da i det mindste prøve på at lære det. du ved, jeg hader at spille kort med dig. Hold kæft, dit nokke for at høre efter. Altså, jeg må absolut påpege, at hvis den her gamle rottered skal fungere fornuftigt, så må vi have en kollektiv ledelse, i stedet for den gamle monopolkapitalist. Det er den gamle fugl, du snakker. Maja! Gamle sommerkjoler, nej du! Krigsudstyr! Kampklar, hva'? Egon, har du ikke selv fortalt noget om dig og en dame på Mallorca? Det var sgu da før jeg blev gift med Carla, ikke? Nå, damen, hvad? Hormoner måske? For guds skyld, nej. Nå. Vidste du, at en indisk elefant kan bære 3,5 tons med snablen? Nej, men nu trænger jeg sgu snart til at døbe mine. Clausen, der er kun... Der er Maja. Svanedans. Jamen, hvis jeg forstyrrer jer midt i noget, så... Det er ingenting. Han skriver sang. Han er sindssyg. Kom indenfor. Ja, da jeg var dreng, løste jeg alle rebusserne hos Dr. X. Igennem 5 år. Tror du, det vandt så meget som en 5-øre? Ikke en disse. Nej, måske havde du ikke løst dem rigtigt, så kan man turde ikke vinde noget. Hvad hører du her, din lille gnom? Han lugter også, han er nede. Måske har han gjort på med lum, den lille gris. Nå, og så skal have nogle flere hvide mus, og vi skal have nogle jordhjem. Du kan bare ringe efter. Ja, bare ringe. Ja, der kan jo ikke selv. Men...
Pokker. 50 kroner er sgu da også en slags penge. Og når han kan angribe Carla, så kan han vel også finde på at fare på et par papegøjer. Nu skal du altså ikke blive grov, Clausen. Tonight, Mr. Brown, Mrs. Brown and Denise from København is going to the Covent Garden. Var det ikke flot? Jeg forbyder, der flytter flere ind på kvisten. Det er brandfarligt med alle de damer. Galam på testamenterne, Karl. Rockstilen oplever en renaissance. Kan I så lade være med det? Ja, jeg skal nok få fat i dig, så noget griseri. Jeg skal klage til din far. Au, for sej! Maja! Maja! Nå, er der der igen, din lille gavtyv. Kom hen til mor. Kender I så den og madammen, der skulle i biffen? Men hun var så fed, så hun var nødt til at købe 2 billetter, og så fik hun plads nummer 1 og nummer 2. Ja, jeg forstår altså ikke rigtig din avancerede form for humor, Clausen. For pladserne, de var på hver sin side af midtergangen. Nå, ja! Lidt ensom. Ikke noget at støtte sig til. Nå, du glemmer kosten, lille Maja. Ja, det er godt med dig, Olsen, ja. Den kan jeg gå tur på volden med. Lad os tænke på alt, hvad vi har lavet sammen. Gud, nej. Hvad er der foregår? Au, min ryg. Laves af jævning, som hældes på skyen fra bøfferne. Hvad for en sky? Det var vist den, du hældte i vasken, da der er stegt bøfferne. Det var ligesom med Mette. Dengang jeg havde købt en papegøje for de penge, vi skulle have været til Rodos for. Der kæft sikkert en ferie, vi fik, du. Tækker ligger, sjov, sjov, sjov. Bummer ligger, bum, bum, bum. Tækker ligger, bummer ligger, tik, bum, bar. Det danske spejderkorps. Rap, rap, rap. Ja, gamling. Sliske slampert. Liderlige buk. Fodermester. Skvat. Skideri. De skulle begrave en eller anden i morges, og selvfølgelig arver de. Selvfølgelig kommer de til penge oven i kø. Der er nogen, der altid er heldige. Der er sgu aldrig nogen, der dør til ære for mig. Nå, det er du ikke, men du skal ikke tro, du slipper så let. Din bolighej, dit liderlige gamle buk. Jeg kommer herud, din lille uhyre, så skal jeg afluse dig. Ingen vold. Maja står under min beskyttelse. Pas på ham, Emma. Han har lommerne fuld af kakelakker. Ja, det er da for galt, når man selv må lide under jeres skat. Hvad er der nu igen? Så du! Ja. Vent om. Se, der står han. Et uskyldigt barn. Må jeg nok være fri. Aldrig i livet, Carla. Dyr, det er ikke noget legetøj. Ikke så meget som en pingvin får du ud af min butik. Hun lå fisk hver fisk, du. Og der var en dag ikke midt på dagen. Det var 5:00 om morgenen, du. Wow, med sækken i morgen. Hvor må den er kommet fra? Ja, hvad er det med dig, Maja, hva'? Du skal i hvert fald ikke komme her. Nej, nu kan det være nok. Jeg finder mig ikke i det. Du er fugl. Leo, det tør du ikke sige en gang til. Nej, det må du sgu ikke gøre en anden gang på. Du kan give mig et hjerteslag. Hvis jeg må gå dig i søvn på den side af nat. Olsen! Egon! Clausen! Hjælp! Dybfrossen. Han knaldede døren i med sådan et brag, alle papegøjerne gav sig til at bande. Ja, den er galt, siger jeg. Den mand har fået knald i kasketten her og går og nuller med alt det kravl. Før eller siden kan han blive farlig. Nej, men se, der har vi jo Claus. Bliver for dyr. Ja, for pokker, for dyr, så laver vi bare et kunstgalleri. Det vil også passe meget bedre end gademiljøet. Du er rablende gal. Så Egon, nu er ingen grovheder. Hvad skal det betyde? Det er jo livsfarligt. Det er mig, og jeg skal fandme lære om noget andet. Brødring. Det var sgu pænt, det du sagde om William. Ja, men du er altså ikke nogen gentleman. Haha, nej, det siger William sgu også. Så noget skal der jo nok være om det. Så i gengæld så er du jo heller ikke nogen god visevært, hva'? Tak, så er det godt, Olsen. Egon! Clausen! Hjælp! Clausen! Egon!
Så hold op med at gramse. Jeg har ikke været ude for noget lignende, siden jeg var på stationen i 1917. Pas på, hvor du træder. Ja, jeg var nødt til at holde benen på jorden, selvom det svumper. Nej. Ikke noget at stå plantet midt i aftrykket af en vulpus vulvus. Er det en meget stor dyr, Clausen? Det er en ganske almindelig ræv. Nej, altså. Nej, det var hjem, Clausen. Det er et svin, han snyder. Hold da kæft, sikken en hånd. Ja, der er S. Konge. Dame. Knægt. 10. Royal straight flush. Jeg er optaget. Jeg kan ikke komme igennem. Det spillet er i gang, Mille. Du må løbe dig. Åh, skynd dig. Løb for helvede. Det siger du, vil have mig erklæret åndssvag for at få en opvaskemaskine. Ja, det var da det mindste, du kunne gøre. Og så er det jo ikke engang løgn. Sådan en flok afdankede værtshusholdere, bagmænd, duller, svindlere, skattesnydere og poppolitikere. Og der render jeg rundt med en kone, der ligner en krydsning mellem en indisk pagode og en gardinudstyrsforretning. Skål! Tak skal du have, Clausen. Den ryger sgu lige ned i intimsfæren. Den har også lavet i 3 uger. Ja, den havde i hvert fald slået mig ihjel. Emma, det er et under, jeg stadig står her og kan tale med dig. For sådan en som ham er der kun 2 slags fodgængere. De hurtige og de døde. Ja, kære Emma og lille Meyer. Nu i opbrudets time, så synes jeg, at der skal lyde et par ord fra en gammel Christianshavnergut. Lad falde, hvad ikke kan stå, som Christian Firtal sagde efter blodbadet. Og han kom jo heller ikke til at dø i sin egen rede. Nu kommer de her med deres drillbord og bulldozer og fjerner vores ældgamle trappegang. Fremskridtet hedder det vist. Ja, jeg kalder det voldtægt på åben gade. Vores gade. De bortsanuerer en lille flok, som har holdt sammen med ynde og anden... Ansats. Tak, Egon, tak. Og dig, lille Meyer. Hvordan skal det nu gå dig? Du, som er verdens ældste problembarn. Og Olsen. Ja. Hvordan vil du klare dig i fremtiden uden min overbærenhed? For der findes jo sikkert ikke mange nu til dags, som vil finde sig i din dovenskab og slendrian. Nu skal du passe lidt på, Olsen. Her har jeg gået og slidt og slæbt for dig i alle disse år og holdt huset i eksemplarisk orden. Og det har sandelig ikke været let for mig. Det kan jeg godt fortælle dig. Nej, det har vi sandelig konstateret med sorg. Ja, din uduelighed har altid præget dit arbejde. Nu finder jeg mig ikke mere fra din side. Jeg har altid udført mit arbejde ordentligt og pligtro. Gud har du ej! Hvad med kuglen? Er den nogensinde blevet sat fast? Ja, det er den nemlig. Men den er altid blevet revet ned igen, når du kom fuld hjem. Så Meyer. Nu skal vi ikke blive personlige. Ikke på en dag som denne. Det var dig, der begyndte. Så Meyer. Ja, nu står vi altså her ved enden. Og når så minderne ruller frem, så kan man jo kun sige, at Meyer, det lille møgdyr, inderst nede og dybest inde, er et godt menneske med både sjæl og alt det andet. Ja, du har jo været en del af vores familie og omvendt. Og hvem skal nu fylde den plads hos os ud, som du har haft sammen med din gamle mor, som vi har kendt bedre end vores egen? Og Emma... Nej, venner. Det flyttelæs derude. Det kunne Flyttemand Olsen godt have undværet.